Et Velfac 200 vindue med forsatsramme har på den udvendige side en åbnefunktion med en 3-lags termorude, og på den indvendige side en forsatsramme med en 1-lagsrude. Forsatsrammen er integreret i den indvendige trækarm, så den ikke stjæler af lysningsarealet. For at øge lydreduktionen, når vinduet står åbent, kan der monteres lydabsorberende materiale i vindueslysningen i den side, hvor forsatsrammen åbner. Vinduet betjenes ved at åbne forsatsrammen og derefter åbne vinduet. Lyden passerer gennem vindueskonstruktionen og dæmpes både af vejen gennem konstruktionen og absorbenten.